Hej Sælgernetværk, jeg sidder her med Kasper Pedersen fra Social Selling Company og Content Marketing Company. Han er med live fra Seedster lige nu, eller ikke live, når I ser det her, men jeg taler med ham, mens han er på Seedster lige nu. Men Kasper, vil du ikke sætte et par ord på, hvem du er og hvad du arbejder med? Jo, jamen jeg arbejder, du introducerer mig flot, og jeg sidder hernede og bliver lidt brun hernede i solen, men det er sgu meget rart. Men jo, jeg er associeret partner i det, der hedder Social Selling Company og Content Marketing Company. Og jeg tænker primært, det vi skal snakke om kvæg målgruppen, det er social selling især, og hvordan man ligesom kan bruge det. Men jeg kan lige kort introducere Social Selling Company. Vi er en konsulentvirksomhed, der primært rådgiver salgsorganisationer, salgsafdelinger og også marketingafdelinger i, hvordan at de kan bruge social selling gennem foredrag, workshops, konsulent, rådgivningstimer, eller faktisk sidder vi også og laver indhold for nogle virksomheder. Ja. Fordi det er en af de store hæmsko, når vi snakker om social selling. Så det er sådan den korte version af, hvad jeg laver. Helt sikkert. Ja. Og som du selv siger netop, så er det jo social selling, vi skal snakke om i dag. Og inden vi dykker sådan lidt ned i, hvordan man kan bruge social selling, og hvordan man kommer i gang med det, kan du så ikke sætte et ord på, hvad social selling rent faktisk er? Fordi der er jo, jeg har set i hvert fald, at der er mange forskellige meninger om, hvad det er, og ja, så i din sådan definition. Jo, man kan sige, jeg må også lige introducere, at jeg driver de her to virksomheder sammen med Leif Carlsen og Eva Saxe, og vi tre, vi brænder for at skabe værdifulde relationer, og det er også det, der har indflydelse på vores definition af social selling. Ja. For vi mener nemlig, at det er lidt gammel vin på nye flasker, altså det er relationssalg i sidste ende. Ja. Så det vil mange af de, når jeg kommer med en definition. Det handler om, at folk skal kunne lære os at kende, før at vi så kan blive, at folk kan lide os, og så i sidste ende kan vi skabe tillid. Så det handler i sidste ende om at skabe tillid, og der kan vi bruge salgsindsatser og markedsføringsindsatser til at gøre det. Så ja. Kort er det egentlig en metode til at udvikle relationer i forbindelse med vores forretning. Og på den måde skabe salg. Så det er jo i kort definition relationssalg på de digitale medier, især vi arbejder med, hvis jeg dykker helt ned gennem kort. Ja. Yes, lige nøjagtigt. Så en anden måde at bearbejde leads på, og vinde tillid, eller hvad man skal sige. Ja, præcis, og vi lægger også meget vægt på, at det hedder social selling, og det er social, der er vigtigt. Det er ikke selling-tingen, det er social, og det er virkelig vigtigt, når vi træder ind. Og i den forbindelse, det kommer vi også til, når vi kommer til at gå lidt dybere i, at det passer meget godt til mediet LinkedIn, som jo vi bruger 90% af vores tid på at rådgive virksomheder omkring, når vi snakker social selling. Jamen cool, lad os bare dykke ned i det så, fordi at, jeg ved jo, at ikke nok med, at I rådgiver i, hvordan man bruger det, så tager I jo også jeres egen medicin og faktisk får jeres egne kunder igennem social selling. Ja. så kan du ikke fortælle lidt om, hvordan du arbejder med social selling i dit daglige arbejde? Jo, man kan sige lige kort for at nævne de resultater, vi opnår. Vi skaffer vores egne kunder gennem at producere indhold, det vil sige, vi har vores egen podcast, vi laver egne videoer, vi laver selvfølgelig blogindlæg, og så laver vi rigtig mange indlæg på LinkedIn især. Det er sådan vores primære, og så har vi også et nyhedsbrev. Så på den måde har vi jo vores egen marketing, der kører. Og på den måde sørger vi egentlig for at lege med det, vi kalder, som vi også kender inden for marketing, der hedder pull marketing frem for push. Altså det vil sige, at kunderne skal komme til os, og vi skal ikke hele tiden ringe til dem, fordi cold canvas virker meget, meget sjældent, og der er mange statistikker på, at det måske ikke er vejen frem, hvis man gerne vil have en virksomhed, der kører, plus at jeg er sindssygt dårlig sælger, hvis jeg skulle ringe rundt, så jeg vil ikke kunne fungere i sådan en forretning. Der vil jeg ikke kunne hive kunder i sidste ende. Det er ikke mig. Der findes nogen, der er rigtig gode til det, og arbejder inden for det her, og jeg ved, hvor svært det er selv, for at de sidder i veletablerede til marketingbureauer højt oppe. Ja. Så jeg ved, hvor stort og hvor meget det kræver. En af mine gode venner arbejder et stort til marketingbureau, hvor han siger faktisk, at hvis de kan konvertere på cold canvas på 1%, altså deres konverteringsret, salgsret i sidste ende, så er det rigtig, rigtig godt arbejde, og jeg ved, hvor god han er. Så det vil ikke være noget, jeg vil satse på. Der vil jeg hellere vente om at sige, godt, hvis jeg kan lave et indlæg, hvor jeg kan komme ud til bare 1000, der bare kan få 1000 visninger i realiteten, prøv at tænke, hvor lang tid det vil tage for mig at ringe, og jeg kan lave det her, det kan jeg gøre på et kvarter nogle gange, når jeg har forberedt mig. Så altså, det siger lidt om, hvor jeg i hvert fald vælger at lægge mine indsatser i det her, og omvendt faktisk også et telefonopkald, der er det jo den en-til-en, som kan gå, når vi så har ringet, og telefonsamtalen er slut, så
kan vi ikke påvirke på samme måde mere, som vi kan, når vi skriver et blogindlæg eksempelvis, eller laver en podcast. Ja. Der kan vi ligesom løbende påvirke dem ved hele tiden. De kan komme ind og besøge vores side frem og tilbage, som de har lyst. Ja. Der mister vi dem igen, når vi har lagt telefonen på, kan man sige, den anden ende. Så det er sådan den holdning, vi har til, kan man sige, også. Ja. Nu kom det lige hele med Canvas-delen. Ja. Men det, jeg så reelt gør, hvis vi hopper ned i, hvordan vi arbejder med social selling, så er det jo helt konkret, vi har som mål, at vi skal lave 2 indlæg om ugen på vores personprofiler på LinkedIn og på vores 2 company pages. Så det er meget konkret, så udgiver vi selv blogindlæg, når vi har lyst, kan man sige, men det er oftest blogindlæg, hvor vi har mindst et om måneden, og helst også flere, hvis vi kan. Ja. Så har vi sat os, så på den måde har vi noget mål med hver vores content, vores podcast udkommer, alt efter hvordan vi lige finder gæster. Det hele er drevet af vores lyst i sidste ende, fordi vi er trods alt kun 3, men vi har stadig en fin forretning kørende. Og det er jo ligesom det der er især er for os. Og så er jeg begyndt at prioritere også lidt at gæsteblogge. Så min baggrund er også kommunikation og marketing, så derfor jeg er selvfølgelig drevet på en anden måde end nogle af mine venner, som faktisk er sælgere. Hvad er de drevet af? Nu nævner du selv det her med Canvas versus social selling. Og jeg er sikker på, at der er nogen i det her sælgernetværk, som vil mene, at Canvas er mere effektivt, fordi at du kan gøre det her nu. Du kan tage telefonen, ringe op og lave et salg inden for en halv time. Men hvis du skal i gang med social selling, opbygge relation, opbygge tillid, som du selv nævnte der, så er det en proces, som tager lang tid. Du kan ikke lave et blogindlæg og så få en kunde om en halv time. Nej, helt rigtigt. Og man kan også sige meget, at social selling til også som regel passer allerbedst til B2B-virksomheder. Det er 99% af de virksomheder, vi rådgiver, er B2B. Så det er også vigtigt at pointere, det er til længere salgscykluser. Og jeg vil våge min påstand på, hvis du skal have fat i C-level-niveau, så kan du knap nok komme igennem til dem. Altså, der er flere statistikker, der viser, at 90% af C-level-chefer, de svarer altså ikke, når man ringer. Så får du fat i en assistent og alt muligt. Men måden, du ligesom kan, og fordelen, som jeg ser det, det er jo også, at faktisk, hvis du vil have fat i en beslutningstager, er det så i sidste ende ham, der er reelt. Du kan finde nogle influenter, så er der beslutningstageren, og så er der selvfølgelig slutbrugeren. Men i sidste ende, så er det måske PA'en, eller manageren, eller hvad de ellers har titler, som du faktisk er fat i, for det er dem, der undersøger markedet, og så fortæller de til C-level personerne, der er de her fordele og ulemper ved hver program, produkt, eller hvad vi ellers, eller ydelser. Lad os kalde dem ind, og lad os se, hvad de kan. Og så derfra er C-levelen så først involveret. Så det er jo ligesom det, man skal finde ud af, og det er jo derfor, jeg siger, kold canvas, der er det jo bare et tilfældigt telefonnummer i realiteten, der dukker op. Så det kan være alle, du ringer op. Hvor at jeg siger ikke, telefonen er død på ingen måde. Vi ringer stadig til vores, det er stadig den bedste måde at kommunikere med folk og påvirke folk på. Men jeg vil bare hellere have, at kvaliteten er der, når jeg bruger tid på et opkald. Altså ved jeg, at det er en, der har udvist noget interesse. Har i hvert fald sagt, hvad det der social selling. Jeg tror, det kunne være noget for min virksomhed. Så skriver de, giver du et ring? Jeg skriver kun, og vi kan kun maile, fordi jeg tror ikke på den der telefon. Ja. så det er jo heller ikke på den måde, men kold canvas, det tror jeg ikke på, og der skal man virkelig være ekspert for at få noget ud af det, og det er jeg ikke. Det er der rigtig mange sælgere, der heller ikke, tror jeg, i sidste ende er. Jeg synes, det er rigtig interessant, det du siger der, fordi jeg har nemlig mødt mange, som der er den opfattelse, at social selling er ens betydende med, at man venter på, at kunden skriver, at de gerne vil have produktet, hvor at det jo egentlig bare er en teknik til at skaffe bedre leads til sin salgsafdeling. For man vil altid skulle ringe op for at lave aftalen, næsten altid. Præcis. Ja, helt rigtigt, og det er helt enig, og det fysiske møde er det absolut bedste, du kan få, og det ved man også, når man sidder ved en telefon, det er mødebooking i sidste ende også, man skal være god til, ikke? Og det er jo det er helt det samme, vi siger også klassisk, det er ikke en erstatning for klassisk salg, fordi der er stadig klassisk salg, kan mange flere, og mange flere ting, end du kan over en telefon, plus du kan måske også køre op på video, der kan du også nogle flere ting, vi kan bedre kommunikere og se hinanden, så der er helt klart nogle fordele, og det vil jeg på ingen måde negligere eller sige, at man ikke skal. Men du har ret i, at der er noget i forhold til det spænd, der også er imellem salg og marketing. Altså de
i rigtig store virksomheder, der er de altså stadig en silo, og der er siloopdeling, og det er ligesom her, vi gerne vil ind og skubbe og sige, social selling er både en marketingmetode og en salgsmetode, fordi at marketing skal være bedre til os at, ja, hvad kan man sige, at skaffe de rigtige leads til salg. Og der mener jeg, at det spilder tid, at salg sidder og ringer ud til Cold Canvas, når marketing kan skrive et blogindlæg eller et eller andet, eller man via sin LinkedIn-indsats også som sælger, faktisk kan være med til at modne leads i sidste ende. Så det, er den vej. Og selvfølgelig, så snart et lead, eller i det her tilfælde, et prospect begynder at udvise interesse, så skal du reagere på det. Fordi det ved jeg, det er mange sælgere, det vil de også gøre. Og det er jo også på den måde, at vi også siger, det er ikke en erstatning for klassisk salg. Nej. Men jeg synes, det er meget interessant, det du siger der, fordi lad os gå ud fra, at man sidder og ser det her nu, og man er sælger, og man har ikke en, hvad skal man sige, en marketingsafdeling, som ligesom kan tage sig af det her for en, eller også er man bare interesseret i også selv at arbejde med det, som du selv siger, at have en tilstedeværelse på LinkedIn. Men fordi man ikke, hvad skal man sige, har det her, hvad skal man sige, kommunikations- og markedsføringstilgang til salget, men mere har sådan den dialog med mennesker, som det største del af sælgere, de elsker. Hvordan kommer man så i gang? Altså, fordi det kan jo sgu være svært, hvis man sætter sig ned og tænker, okay, nu jeg skal skrive et blogindlæg, eller jeg skal lave en podcast, eller et interview, eller sådan, hvad fanden, altså, hvordan kommer man i gang? Altså, for det første, hvis man skal i gang med især LinkedIn, så vil jeg starte ud med at få lige optimeret på profilen. Altså, har jeg et ordentligt profilbillede? Har jeg en ordentlig professionel tekst, som ikke symboliserer, som er lavet til mine kunder? Det vil sige, jeg skriver altså i min professionelle overskrift. Det er det, vi har lige. Vi har vores billede, så har vi navn, og så har vi sådan 120 tegn, vi kan have under. Det vil jeg helt klart tage udgangspunkt i. Det skal være skrevet til kunden, så det skal være, hvad hjælper jeg kunden med? Eller hvad vil kunden få ud af et samarbejde med mig i sidste ende? Ja. Og så det er ligesom, hvilken værdi skaber jeg i sidste ende? Den vil jeg have, frem for at der er nogen, der skriver deres telefonnummer, eller har deres mail, men det er jo omvendt. Det gør forresten, der er to ting, der er dårligt ved det. For det første bliver du nedprioriteret i LinkedIn søgning. Så det vil sige, at har du det navn, så hvis nu vi sagde, at vi begge to hed Kasper Pedersen, og man søgte, og jeg havde talt, det havde du ikke, så vil jeg komme under dig. Okay. Og det vil sige, og jeg vil komme under alle dem, der ikke har, medmindre vi var i first connection. Men hvis jeg er second eller third, så vil jeg komme under. Så tal bliver altså nedprioriteret af LinkedIn's søgemaskine, og det er jo meget nemt. Det er jo bare, hvis der er et tal, bum, så nederst. Ja, det er det ikke lige. Nej, præcis. Fordi, så det skal man være opmærksom på. Så selvfølgelig tænk søgeord ind, i forhold til den branche, du nu arbejder indenfor, i forhold til, hvad kunderne søger. Men i sidste ende handler det altså om, at din profil skal afspejle kunderne. Altså det er et sted, hvor kunderne går ind og besøger. Du er et personligt brand, ligesom virksomheden er, hvis du begynder at bruge social selling. Og det er man jo også, når man er ude til fysiske netværk. Altså der er du også, kan man sige, virksomhedens mand. Så det er ligesom der, jeg ser, og derfor skal man ikke være så skræmt af at komme i gang. Og så handler det jo selvfølgelig, når du har fået lavet den her gode profil, som ser godt ud, så handler det om at være aktiv. Du kan starte ud bare, du behøver ikke at skrive dine egne opdateringer, hvis du bare skal prøve medier af. Start med bare at scroll lidt igennem, brug et kvarter, måske en gang om ugen, eller hver morgen. Vi kalder det LinkedIn-kaffen. Altså sid et kvarter om morgenen, kig igennem, hvad er der af feed, hvad er der mit feed, kan jeg kommentere på noget af det, så du ligesom begynder at mærke, hvad er det overhovedet for nogle mekanismer, der fungerer på LinkedIn. Og et godt råd vil også være, start op med at connecte med alle dine kunder. Det er der rigtig, rigtig mange, der ikke engang har folk inde i deres netværk. Se det her som et sted, hvor I rent faktisk kan blive ved med at påvirke, man kan skaffe noget loyalitet også på sigt til nogle kunder, eller potentielle kunder også på den side. Men altså, start med dem, du allerede har trygt i hånden. Det er en god start, du allerede har mødt, som der kender dig. Så på den måde kan du være tryg. Og så plejer jeg også at sige, hvis du gerne så er vi i gang med at lave et indlæg, så tænk over det seneste møde, du var til. Fordi sælgere deler faktisk rigtig mange gode råd ud hver eneste dag. Tænk over for eksempel, du kan sidde og tænke, det seneste møde, jeg var til, hvilke problemer var det, jeg snakkede med kunden om?
Var det, hvad var det, de havde svært ved? Var det selve rekrutteringsprocessen? Var det rekrutteringsprofiler? Ja. Hvad var det? Og hvad gav jeg dem rent faktisk af løsning? Der ja. Har du faktisk et skide godt indlæg, hvis du bare tænker det igennem. Og det kræver bare efter hvert møde, man måske, eller et eller andet, skriver ned. Man har noget klar, vi kalder det bare problem, løsning, spørgsmål, ja. Fordi vi gerne vil engagere vores målgruppe. Men altså, det kræver bare, og der kan være flere løsninger på samme problem, at være åben over for det, ligesom man vil være til et netværksmøde. Ja. Så meget konkret vil jeg anbefale den model, netop for at den så efter hvert møde sætte sig ned, sige godt, hvilke problemer, det kan også være flere problemer, snakkede vi om, og hvilke løsninger kom jeg med. Og så har du, hvis der er flere problemer og flere løsninger, så har du reelt bare flere indlæg. Hold det skarpt til én problemstilling og én løsning, eller om det kan også være, det er tre gode råd inden for den problemstilling. Men hold det inden for én problemstilling, så det bliver så let at forstå det. Og hvis du så bare lige pludselig tænker, hold da op, nu fik jeg skrevet alt for mange, jeg fik skrevet over 1300 ord, så kan det være, at lige pludselig har skrevet en artikel, du kan bruge, eller et blogindlæg, eller et eller andet. Ja. Det bliver nogle gange, så længe det er noget, vi brænder for, så kan vi rent faktisk godt skrive ret meget. Så det er i hvert fald et råd, jeg synes, man skulle tage direkte med herfra. Tænk over, hvad sagde jeg til det seneste møde? Ja. Fordi jeg tror også bare, hvis du tænker tilbage på dit seneste kundemøde, så snakkede I faktisk om ret mange problemstillinger. Ja, helt klart. Og du kommer med en del løsninger. Og der er jo allerede en masse content, vi faktisk stiller ud hver evig eneste dag, som er værdiskabende. Og hvis det er værdiskabende for en, så er det også værdiskabende for 2, 3, 4 og så videre. Ja, det kan så god mening. Ja, så det er helt klart der, jeg tænker, der er en stor gevinst at hente, hvis man begynder at være udfolde hele aktivitetsniveauet på LinkedIn. Super cool, Kasper. Ja. Cool. Bare lige for at opsummere det, som du, nogle af de hovedpointer, som du har sagt i videoen, så social selling, det er ikke fordi, der er så meget hokus pokus ved det. Det er i princippet et fancy ord for relationssalg, som de fleste sælgere kan relatere til. Og det, som det primært kan bruges til, det er at skabe inbound leads igennem den tillid og relation, som du har skabt igennem netværket. Og hvis du hurtigt ved i gang, så er det nemmeste sted at starte med din egen profil og ligesom skære den til, så den matcher det, som du i princippet sælger, den virksomhed, som du repræsenterer. Connect med dine kunder, connect med dem, som du gerne vil have som kunder, og begynd at blive aktiv med at kommentere og like deres ting. Og når du så begynder at finde ud af, hvordan LinkedIn fungerer, hvad andre skriver, så kan du begynde at lave din eget content og få inspiration ud fra de problemer, som dine kunder møder til dagligt. Præcis. Super fedt. Tak fordi, at du vil være med. Hvis der er nogen af jer her i Sælgernetværk, som har et spørgsmål omkring social selling, eller hvordan I kan komme i gang, eller bare vil have et tip, så kan I jo hoppe ind og connecte med Kasper inde på LinkedIn, og jeg er også sikker på, at hvis I skriver et spørgsmål her i kommentarfeltet, så skal han nok også være behjælpelig med at svare på det. Ja, jeg selv deler selv, så bare stille spørgsmål ned, så skal jeg nok besvare. Super. Tak for det, Kasper.